aften og godt nytår. Jeg håber, I kommer godt igennem det gamle alle sammen. Det er en god ting at starte op med en lille jag i dag. Vi skal på trykjagt. Kalle Mille. På råvildt, ikke dobbelt. Jeg ved godt, der er jagttid på kalve. De skyder ikke dobbelt kalve. Så råvildt med riffe. Vi tager 2 tryk. Ikke formiddags foran, der er inde på det, og ikke eftermiddag. Stille vaner, vi følger jer lidt på vej, hvis det er hopsens, der er svært at finde. Alle kommer til at sidde i hopsens. Der behøves ingen jagtstol nødvendigvis, men vi skal sidde på jorden. Jeg tager gerne et sidde under vandet, men alle kommer til at sidde i der må skydes. Så har I sat på posten. Skyd, når chancen er det. I får ikke 5 minutter, ligesom på en bukkejagt, når I sidder i markkanten, der er klar. Så går det der, og så går det der, så tager en halv time sidst. Hold øje med videoen, når det kommer at være klar til skyde, når de stopper op, skyde den i midten, så skyde. Selvfølgelig gerne lampen kører over, det er jo fint, men ellers skyde nogle af de mindste, der gør op, hvis vi er i gang. Godt. Så laver vi lodtrækning, og lige så endelig lige inden vi kører. Bare rundt, så laver vi trækning. Ja, det er rigtigt. Ja, 100 driver bare. Morgen. Godt, vi Ja, så er vi på trykjagt i Rødplantage. Først sået i dag her i Rødplantage, hvor vi skal sidde nu fra cirka 11:30 til 11:30. Og vejret er fantastisk. Lidt sne og lidt vind. Jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad dagen bringer. Og nu er 2 dyrlæggende forendt med 6-7 meters mellemrum. Jeg har været lidt spændt på mit kuglevalg i dag. Det er første gang, jeg skyder med Barnes TTSX på råvildt. Det ser ud til at fungere rigtig godt. Kaliber 270 Winchester. Så går vi ind og ser, hvor dyrene ligger.
skyder fra stien her. Der har vi vekslen. Der har løbet. Nu er der kommet sne, så det er ikke sikkert, man kan se Schweiz. Det har vi der. Yes. Se der. Det ser jo ret fint ud. Kunne jeg altså ikke se. Okay. Yes. Og så vil vi kigge ind over træet der. Der ligger den anden. Vi venter ikke på de to. Der må blæse. Der må blæse. Ja. Vi rykker ind i varmen. Jeg kan ikke se det. Ja, okay. Så du fik sat til det kæve. Kan du lave en gang? Her ligger så et stykke dyr på sidste sort på Lindesby. Desværre det er Kastrup, det var jeg simpelthen ikke i stand til at se. Der er ikke nogen, der er nok. Hvor mange?